Det er tirsdag aften, og pigerne fra OB's 3F Ligahold er i fuld gang med træningen. Vi har mødt holdet til en snak om at vælge et liv i fodboldens tegn. Jamen det, jeg synes, der er rigtig, rigtig fedt ved at være 3F Liga-træner, det er, at de er sindssygt engageret. Alle spillerne har en rigtig, rigtig travl hverdag, men når de kommer her, så er de faktisk meget modtagelige over for læring og vil sindssygt gerne lære noget nyt, og de stiller sig heller ikke tilfreds med bare at komme og træne. Altså der skal ske noget, der skal være en mening med træningen, så det synes jeg er en af de fedeste ting ved at være 3F Liga-træner. Ivo Nyheim, ikke så hurtig, men en meget klog spiller, der ligesom sætter dagsordenen på midtbanen, og den spiller, som rent taktisk er rigtig, rigtig dygtig. Bedst ved at spille fodbold? Det er den glæde, man får, tror jeg, når man vinder. Og det er sådan et sammenhold, man har på holdet, og sjove træninger. Ja, kamper, så det er lidt helt. Ja, Marie Maj Madsen, hun er jo U19-landsholdsspiller, en meget fysisk stærk spiller, som er god til at holde på bolden og også forholdsvis målfarlig. Jamen, det startede, da jeg var lille, fordi alle de andre piger gjorde det i skolen, og så er det bare blevet en livsstil og noget, jeg er blevet rigtig glad for nu i dag, så det har jeg fortsat med. Ja. Louise Brix, det er jo lige før man kalder hende rutineret, selvom hun lige er blevet 20 år, så har hun været med i gamet længe og været inde omkring alle landsholdene, så hun er meget dygtig forsvarsspiller, som er aggressiv og stærk 1 mod 1. Fordi jeg synes, det er sjovt, og hvis det ikke havde været sjovt, så havde jeg heller ikke gjort det, så det er noget, jeg nyder at gøre med hverdag, og det er også fællesskabet, der holder en. Og hvis nu pigerne skulle sige noget om sig selv som spiller? Aggressiv spiller og eller fysisk stærk spiller. Så lidt all-round, tror jeg. Sådan lidt af det hele, tror jeg. Ja, teknikeren er ikke, så det er nok tromleren.